Jeg går lige forbi alle de her. Nu kan I se, hvorfor den hedder zigzag. Det er et meget kreativt indslag, vi har her. Hvordan synes du, det går lige nu? Jeg synes, det går meget godt. Det er en betydelig forbedring i forhold til i går, hvor vi havde mange problemer med at følge linjen. Og nu kommer vi igennem guillotinen uden at sigte. Og lige ind med halen der. Super flot. Det kan vi godt klappe lidt af. Og hvad er det, der er meget specielt med den her zigzag, at der er ikke nogen fremdrift på hjulene. Hvordan er det så, den kommer frem? Den kommer frem ud fra de slangebevægelser, den laver alene. Så det er ligesom en normal slange? Ja. Og så kører vi på tid. Det kan godt være det. Måske ikke er det smarteste, man kan gøre, sådan at slange sig afsted, hvis man kører på tid, hva'? Nej, den er mest lavet for sjov. Ikke for at prøve at slå en rekord eller at vinde, men for at lave noget anderledes. For at lave noget, der ikke er en robot på 4 hjul. Det her det er så en robot på rigtig mange hjul. Jeg tror godt, vi kan give et plus i hvert fald for de her kreativiteter. Og et lille slag med halen. Niels, sker der noget, hvis man banker lidt til bunden? Det gør der ikke, nej. Dommeren, han er imponeret. Nu skal vi se, hvad den tager på tid. Om der kommer et point her. Ej. Ja. Nu skal vi se, om den kan registrere, om der er noget, der blinker her, eller den vælger at køre hele vejen igennem banen og gå i neutral. Og hvad tror I selv? Ej, var det tæt på. Det var lige før den kom udenom den, der blinkede. Den har været heldig at få en bevægelse udenom den, der blinkede nogle gange, men det er mere held end forstand. Men det er heldigt at kunne sno sig, hvis den havde gjort det. Og kan så det sno sig. Hvad så med hensyn til golfbolden? Der levner vi ikke mange muligheder, eller hvad? Vi skal nok sparke til den. Den plejer lige at få sådan en dask med halen. Det kan være, at den laver en birdie her lige om lidt. Nej? Ja, sådan. Jeg synes faktisk, det går rigtig flot. Prøv nu at se. Det sagde du på det helt forkerte tidspunkt, tror jeg. Hvad er det, der sker med den nu? Den har ikke kræfter nok til at komme op. Det vidste de godt. Ja. Nå. Ja. Nu, Jeg tror, den har et mål med det, hvor den hen. Den skal op og have kaffe, tror jeg. Ja. Den har faktisk den burde snart lave noget andet. Det er spændende, om det kommer til at blive. Hvad siger vi, Niels? Man må sno sig, sagde ålen. Det prøvede den så på. Vi giver en stor hånd.